Jeg vil vise jer, hvad en VUS-ventil er, og hvordan den fungerer. VUS-ventiler fås med elektronisk styret motor, eller ventiler, som er styret med tryk, altså vakuum eller ladetryk. En VUS-ventil giver bedre lyd, og så giver den ekstra flow i udstødningen. Følg med her. Her ser du en VUS-ventil, som er styret af ladetryk. Det vil sige, har du en bil med turbo eller kompressor, kan den sagtens styres blot ved ladetrykket. Lige snart den ser ladetryk, begynder den at åbne. Det er en af de nemmeste ventiler at montere. Her ser du så en ventil, som er styret med vakuum. Det vil sige, at den skal bruge en styring, som er der. Der er en fjernbetjening derovre, og så er der en trevejsventil. Den kan du både putte på biler med og uden turbo. Den skal blot have vakuum fra vakuumforstærkeren. Der er en envejsventil på, så der er altid vakuum ved den. Og her kan du se, den skal åbne op, lige snart der kommer vakuum på. Sådan. Her ser du et VUS-kit, som er komplet med et Y-stykke i 2,5 tomme. Og der monteres den elektroniske spjæld så på. Og et stykke her for at vende udstødningsgasserne ned mod jorden. Den er super nem at montere. Dermed følger fjernbetjening til at åbne op for og lukke for. Ledning og en boks, som skal kobles til 12 volt.